Der så en befin. Er det din egen hjemmebrændte kaffe? Ej, ved du hvad? Jeg har simpelthen ikke haft tid til det. Nej. Så det her, det er købt i desperation. Nej. En butik, der hedder Desperation. Er det rigtigt? Nej. Nå, jeg var desperat. Jamen, jeg var desperat. Jeg var desperat en dag. Og så... det tager jo 24 timer, før at hjemmeristet kaffe er klar til at, ligesom at kunne lave kaffe af. Men det er lyd. Jeg har sådan holdt lidt øje med... Dropper der bare bliver helt vildt. Hvor meget kaffe jeg egentlig drikker i løbet af en dag. Fordi der var sådan et opslag på, på Facebook på et tidspunkt, hvor der stod, at de søgte nogle mennesker, som var afhængige af kaffe. Det var på grund af det, at jeg kom til at tænke på, hvor mange kopper kaffe jeg egentlig drak. Altså fordi der stod, at hvem er afhængig efter, eller hvem er afhængig af kaffe, som drikker mellem 3 og 4 kopper kaffe om dagen. Så det var sådan 3-4 kopper kaffe. Det var fandme drukket, inden første lektion går i gang, nede på skolen, kl. 8 om morgenen. Ah. Det, så må jeg da være afhængig. Ja. Nå. Jeg vil slå hjælp for kaffe. Hvad er det, vi har gang i her? Vi har jo et planlægningsmøde. Mm. Vil du have en kop kaffe? Jo, tak. Det bliver rigtig godt. De andre ting, vi går ned og producerer dernede, er jo måske sådan mere finpudset og sådan ting, der ikke altså... Det er måske også optaget med en iPhone. Og det er måske også optaget med det kamera der, det gode kamera. Og så. Ja, det svinger lidt i kvaliteten, de her bagomtagene, vi kommer til at lave. Ja, det er jo lige så godt være ærligt at sige. Ja. Ja. Sådan er det jo. Fordi det, vi skal ned og lave, det prøver vi at lave i en lidt bedre kvalitet, end vi plejer for at lave lidt mere lækkert. Ja. Men skal vi ikke gå i gang med at planlægge, hvor vi skal hen, og hvad det er, vi rent faktisk skal ned og optage? Jo. Vi skal jo faktisk, kan vi lige så godt sige her, det er lidt kort over haksen. Sjovt nok. Og vi skal faktisk bo i Braunlage. Det er der, hvor de har den der Yrtens pølsebutik, hvor man kan gå ind og købe schnaps, pølse og alt muligt. Og der skal vi ind igen. Det glæder mig virkelig meget til. Ja. Yrtens butikken. Og så skal vi, selvom de har nogle gode restauranter. Ja. Vi skal jo kun være der et par dage. Altså 3 overnatninger. Ja. Så vi får sindssygt travlt de 2 dage, hvor vi egentlig... Så vi skal tidligt op. Vi må ikke sove længe. Ja, det er så det, jeg har valgt at tage med til Hudson. Der er et par badshorts, 3 par underbukser, 2 par strømper, en t-shirt, en varm trøje, en skjorte til pænt, en vindjakke-regnjakke, et par sko og en toilettaske. Og her kan man se, hvordan det hele ligger fint nede i den ene sidetaske. På den anden, der kommer der så til et kamerastativ og GoPro, halløj, og oplader. Jeg er blevet bedste venner med ham her. I og med, at jeg har fået det ondt i halsen, så skal jeg ligesom, jeg kan få det væk ved det. Det er ikke gået helt væk endnu. Nå, men jeg er i gang med at pakke alle mine ting. Jeg har en regnjakke med, og så har jeg taget 2 marinolsokker på. Eller, jeg bare have dem med, selvfølgelig. Og så har jeg noget undertøj med. Det er selvfølgelig lidt svært at se her i mørket, men super godt. Sådan en langhandet zip. Og så har jeg her i tasken, der har jeg lige et par handsker. Og så, fordi jeg er syg, så skal jeg lige have en helvedes masse af den her. Basket, klædeolie, buff, også marinol. Det er bare lækkert. Så det er rigtig godt. Solbriller. Endnu flere af dem her dejlige knude. Ekstra nøgle. Det er altid godt lige at have med. Snus. Sindssygt vigtigt. Næsespray. Lås. Værktøj. Det er jo den nye at køre på. Pas og papir. Nøgle. Mere snus. Så er det dagen før, at Christian og jeg, vi skal til Hudson. Jeg har stået med min lille datter på armen sidst mange timer. Hun er endelig lige faldet i søvn. Jeg har taget tingene frem på bordet her, og jeg har også noget stående herinde.